Hver enkelt persons ønsker er lige så individuelle, som personen selv er. Hos Velo de Vil repræsenterer vi individualitet og mangfoldighed for fremtidens mobilitet, baseret på vores skræddersyede filosofi. Som en familievirksomhed i Vesttyskland har vi i 60 år engageret os med passion for den højeste kvalitet. Ved at lægge vægt på korte forsyningskæder samt miljøvenlig, ressourcebesparende produktion, stræber vi konstant efter at hjælpe med at skabe en bedre fremtid for naturen og menneskeheden. Vi fremstiller over 500 cykler hver dag i en af de mest moderne produktionsfaciliteter i Europa, 100% lavet i Tyskland. Hver cykel er unik og bærer navnet på sin fremtidige ejer fra dag 1. Specialfremstillet til dine individuelle ønsker. Det er ikke kun holdbart og sikkert, det er den perfekte pasform for dig. Konfigurer din drømmecykel med komponenter, der passer til dig. Og vælg mellem over 3 farver. Din cykel specialfremstillet.